Vi kørte op til hotellet, netop som solen begyndte at dyppe ned over Nordsjælland. Min mand, Lars, parkerede bilen, og vi udvekslede det særlige blik, som kun forældre kan forstå. Vores datter Sofie skulle giftes i dag. Vi havde ventet på dette øjeblik i årevis. Jeg var iført en champagnefarvet kjole. Jeg havde valgt specifikt for ikke at overstråle bruden. Lars var i sit fineste jakkesæt. Vi havde kørt 3 timer fra vores by for at være her til tiden. I mine hænder holdt jeg en kuvert med en ekstra gave, jeg havde forberedt med så meget kærlighed. Vi gik hen mod indgangen til festsalen. Det var et smukt sted med oplyste haver og vandfontæner. Jeg kunne høre den bløde musik strømme derindefra. Mit hjerte hamrede, men så jeg det. Lige ved hovedindgangen, på et elegant staffeli, stod et kæmpe foto. Det var et billede af os, af Lars og mig, taget ved en eller anden familiefest. Og nedenunder med store, tydelige bogstaver, et skilt, hvorpå der stod, disse 2 personer må ikke komme ind. Jeg frøs. Jeg læste ordene 1, 2, 3 gange. Idet jeg tænkte, at jeg måtte have misforstået, at mine øjne bedrog mig, at det var en eller anden syg joke. Men det var virkeligt. Vores egen datter havde sat vores fotografi ved indgangen til sit bryllup med en eksplicit ordre om at holde os ude. Lars klemte min hånd så hårdt, at det gjorde ondt. Jeg så hans ansigt blive rødt, derefter blegt. En hotelansat kiggede akavet på os, uden at vide, hvad han skulle gøre. Jeg sagde ingenting, jeg skreg ikke, jeg græd ikke. Jeg vendte mig simpelthen om med den smule værdighed, jeg havde tilbage og gik tilbage til bilen. Lars fulgte mig i stilhed. Vi satte os ind i bilen og kørte væk fra det sted som 2 spøgelser. Hvad Sofie ikke vidste, hvad hun umuligt kunne forestille sig i det øjeblikke, hvor hun sandsynligvis grinede af sin perfekte joke, var, at om præcis 3 timer ville hendes drømmebryllup blive til hendes værste mareridt. For ser du, der er noget, min datter aldrig vidste. Noget, jeg havde holdt hemmeligt af årsager, som jeg nu forstår, var en frygtelig fejl. Men før jeg fortæller dig, hvordan det hele eksploderede den aften, lad mig fortælle dig, hvem jeg er, og hvordan vi nåede til dette punkt af ydmygelse. For når du kender hele sandheden, vil du forstå, hvorfor den hævn, der fulgte, var så perfekt ødelæggende. Min kære lytter, før jeg fortsætter, lad mig spørge dig, hvor lytter du fra? Går du igennem noget lignende med din familie? Giv mig besked i kommentarerne, for tro mig, denne historie er lige begyndt. Og hvis du vil vide, hvordan det hele endte, abonner på kanalen, for det, der skete bagefter, var noget, jeg aldrig vil glemme. Tryk på synes godt om-knappen, hvis du allerede er forarvet over det. Jeg lige har fortalt dig, for jeg lover dig. Historien bliver meget, meget værre, før den bliver bedre. Mit navn er Kirsten Jensen. Jeg er 62 år gammel, og jeg har viet hele mit liv til at opbygge 2 ting. Min virksomhed og min familie. Jeg er født i en lille by i Midtjylland, hvor jeg lærte fra en ung alder, at kvinder skulle arbejde dobbelt så hårdt for at nå halvt så langt. Min far ejede en lille købmandsbutik, og min mor syede tøj for folk. Vi var ikke rige, men vi havde vores værdighed. Da jeg giftede mig med Lars for 40 år siden, ankom vi til København med 1 kuffert og en masse drømme. Han arbejdede i byggeriet, og jeg startede med at sælge rengøringsprodukter fra dør til dør. Sådan var det i årevis. Hårdt arbejde, opsparing, ofre. Da Sofie blev født, svor jeg, at hun skulle have alt, hvad jeg aldrig havde haft. En uddannelse, muligheder, et lettere liv. Jeg arbejdede, mens jeg ammede hende. Jeg lukkede salg, mens hun sov i sin barnevogn ved siden af mig. Hver eneste krone, jeg tjente, var for at give hende en bedre fremtid. I årenes løb voksede min lille virksomhed med rengøringsprodukter. Jeg fik distributører, derefter et lille kontor, derefter et lager. Lars forlod byggeriet for at hjælpe mig med logistikken. Sammen byggede vi en mellemstor distributionsvirksomhed. Den gav os et godt liv, ikke ekstravagant, men behageligt. Sofie studerede erhvervsøkonomi på et privat universitet. Jeg betalte for hver undervisningsafgift, hver lærebog, hver aften i byen med hendes venner. Da hun dimitterede, græd vi sammen. Min datter, den første i vores familie, der fik en universitetsuddannelse. For 2 år siden mødte hun Christian til en universitetsbegivenhed. Han kom fra en velhavende familie i Nordsjælland. Hans far ejede flere restauranter i området. Fra første dag bemærkede jeg noget ved Christian, jeg ikke brød mig om. Den måde, han talte om penge, om mærker, om udseende. Men Sofie var forelsket, og jeg ville se hende lykkelig. Forholdet bevægede sig hurtigt, for hurtigt. Efter 6 måneder friede Christian til hende på en rejse til Hawaii. Sofie ringede til mig, grædende af spænding. Selvfølgelig sagde jeg ja, at jeg var glad på hendes vegne. Så begyndte bryllupsplanlægningen. Christian ville have noget stort, elegant, værdigt for hans familie, med hans ord.
Han talte om 300 gæster, et 5-stjernet hotel, en designerbrudekjole. Sofie ringede til mig og fortalte begejstret om hver eneste detalje. En dag for omkring 8 måneder siden kom Sofie hjem til mig. Hun satte sig i køkkenet, det samme køkken, hvor jeg havde set hende vokse op, og fortalte mig noget, der knuste mit hjerte. Mor, Christian siger, at hans familie vil betale for hele brylluppet. Han siger, at det er tradition, at Gommens familie dækker de store udgifter. Han vil ikke have, at du og far skal bekymre jer om noget som helst. Hun sagde det med et smil, som om hun gav mig en god nyhed. Men jeg så noget andet i hendes øjne. Skam. Som om hun var flov over, at hendes familie ikke havde råd til et så overdådigt bryllup. Jeg smilede tilbage og sagde, at det lød perfekt, at hendes lykke var det vigtigste. Hvad jeg ikke fortalte hende var, at senere den eftermiddag ringede jeg til den eventplanlægger, hun havde nævnt. Jeg identificerede mig som brudens mor og spurgte til omkostningerne. Manden gav mig et tal, der tog vejret fra mig. $75.000. $75.000 for en enkelt aften. Jeg spurgte ham, hvem der havde betalt det første depositum. Han fortalte mig, at ingen endnu havde gjort det, at de ventede på betalingen for at bekræfte. Det var da jeg kendte sandheden. Christian og hans familie ville ikke betale for noget. Det var alt sammen en løgn, ren facade. Jeg sov ikke den nat. Jeg tænkte på min datter, hendes spænding, hendes drømmebryllup, der var ved at falde fra hinanden. Jeg tænkte også på stolthed, på den ydmygelse, hun ville føle, hvis brylluppet blev aflyst. Næste morgen traf jeg en beslutning. Jeg ringede til planlæggeren og fortalte ham, at jeg ville betale for alt, absolut alt. Stedet, maden, blomsterne, musikken, brudekjolen, fotografen, selv invitationerne. De fulde $75.000. Men på en betingelse. Ingen, absolut ingen, måtte vide, at det var mig, der betalte. Det skulle se ud, som om alt kom fra Christians familie. Jeg overførte pengene i 3 rater i løbet af de næste par måneder. Hver gang Sofie ringede til mig, begejstret for, hvor generøse Christian og hans familie var, smilede jeg og nikkede. Hver gang hun nævnte en luksuriøs detalje om begivenheden, fejrede jeg med hende, men indeni brød noget sammen. For mens jeg tømte min livsopsparing for at give hende hendes drømmebryllup, ringede min datter mindre og mindre til mig, havde mindre og mindre tid til mig og talte mere og mere om Christians familie og mindre om os. 2 uger før brylluppet tog jeg ud for at besøge hende i hendes lejlighed. Jeg havde brug for at tale med hende, fortælle hende sandheden, spørge hende, hvorfor jeg følte, at hun skubbede os ud af sit liv. Jeg ringede på døren. Christian åbnede, og det jeg hørte i det øjeblik ændrede alt. Christian så mig stå i døren, og hans udtryk ændrede sig med det samme. Der var et strejf af irritation i hans øjne, som om min tilstedeværelse var en ulejlighed. Kirsten, sikke en overraskelse. Sofie fortalte mig ikke, at du kom. Jeg gik ind i lejligheden. Det var et pænt, moderne sted i en dyr del af byen. Sofie kom ud fra soveværelset med telefonen i hånden, talende med nogen. Da hun så mig, dækkede hun modtageren med hånden. Mor, hvad laver du her? Jeg har travlt med de sidste bryllupsdetaljer. Jeg satte mig i sofaen uden at være inviteret. Jeg havde brug for at tale med hende, selvom det var ubehageligt. Skat, jeg føler, at du har været så fjern på det seneste. Vi ser næsten ikke hinanden. Jeg ville bare vide, om alt er i orden mellem os. Sofie sukkede, som om mit spørgsmål var unødvendigt drama. Mor, alt er fint. Jeg har bare travlt. Brylluppet er om 2 uger, og der er 1 million ting at organisere. Du forstår ikke det niveau af begivenhed, vi planlægger. De ord sved. Du forstår ikke. Som om jeg var uvidende. Som om jeg ikke kendte hver eneste detalje i det bryllup, fordi jeg selv havde betalt for det. Christian satte sig ved siden af Sofie og lagde armen om hende i en gestus, der virkede mere besiddende end kærlig. Sagen er, Kirsten, at dette bryllup er en vigtig begivenhed for vores familie. Investorer kommer, min fars forretningspartnere, vigtige folk fra Nordsjælland. Det er anderledes, end hvad du er vant til. Han sagde det med et smil, men budskabet var klart. Vi var ikke fine nok til deres omgangskreds. Jeg slugte hårdt og prøvede at bevare roen. Jeg forstår det. Jeg vil bare sikre mig, at vi har vores plads i ceremonien. Din far og jeg vil gerne være der for dig, Sofie. Min datter udvekslede et blik med Christian. Det var et hurtigt blik, men jeg så det. Et blik af sammensværgelse, der fuldstændig udelukkede mig. Selvfølgelig, mor, du vil være der. Det er bare, at, hovedbordet er til Christians familie og nogle særlige gæster. I kommer til at sidde ved et almindeligt bord med nogle tanter og onkler. Et almindeligt bord.
Ved det bryllup, jeg betalte for, ville min mand og jeg blive henvist til et hvilket som helst bord, mens Christians familie, der ikke havde bidraget med en eneste øre, ville have hovedbordet. Men stadig, jeg forholdt mig tavs. Jeg tænkte, at vi i det mindste ville være der, at vi kunne se vores datter blive gift. Og den traditionelle overdragelse af bruden. Din far har øvet sig på sin tale. Christian lå. Det var en kort, næsten afvisende latter. Og med hensyn til det, har vi besluttet os for at lave en mere moderne indgang. Sofie vil gå ind alene som en selvstændig kvinde. Du ved, det er det 21. århundrede. Sofie nikkede, men ville ikke se mig i øjnene. Ja, mor, det er noget, vi har besluttet sammen. Jeg ønsker ikke den der gammeldags ting med, at faren afleverer datteren, som om hun er ejendom. Jeg rejste mig fra sofaen. Jeg følte, at hvis jeg blev på det sted 1 minut mere, ville jeg sige noget, jeg ville fortryde. Eller være end nu, jeg ville græde foran dem. Og den tilfredsstillelse ville jeg ikke give dem. Det er fint, skat. Det er dit bryllup. Jeg forlod den lejlighed med et knust hjerte. I elevatoren lod jeg tårerne falde. Lars havde haft ret fra begyndelsen. Han havde set, hvad jeg nægtede at se. De følgende dage var et tavst helvede. Sofie ringede ikke en eneste gang. Jeg fandt ud af bryllupsdetaljerne gennem hendes sociale medier, hvor hun postede billeder af forberedelserne, altid sammen med Christians familie. En uge før brylluppet gjorde jeg noget, jeg aldrig troede, jeg ville gøre. Jeg tjekkede Christians Facebook-profil, og der fandt jeg noget, der fik mit blod til at fryse. Det var et opslag fra 3 dage tidligere, et foto af ham, der skålede med et glas whisky, omgivet af sine venner, og billedteksten lød: Sidste uge som single. Tak til min gamle for årets bryllup. $85.000 godt investeret i den rette kvinde. Petersen-familien gør ikke tingene halvt. Jeg læste det opslag 10 gange. Christian tog æren for at betale for brylluppet. Han sagde offentligt, at hans familie havde betalt for alt. Han løj skamløst og pralede med mine penge. Jeg tog et skærmbillede af opslaget. Noget sagde mig, at jeg ville få brug for det. 3 dage senere modtog jeg et opkald fra Sofie. I et øjeblik tænkte jeg, at hun endelig rakte ud, at hun ville fortælle mig, at hun savnede mig, at hun ville se mig før brylluppet. Mor, jeg har brug for, at du gør mig en tjeneste. Hendes stemme var kold, praktisk. Der var ingen kærlighed i den. Selvfølgelig, skat, hvad end du har brug for. Det viser sig, at vi får mange flere gæster, end vi troede. Christians familie er meget stor, og der er mange sociale forpligtelser, så vi er nødt til at skære nogle gæster væk fra din side. Jeg satte mig på sengen og følte gulvet bevæge sig under mig. Skære gæster væk? Ja, se. Vi har allerede bekræftet din og fars deltagelse. Åbenlyst. Men dine brødre og deres familier, er det virkelig nødvendigt, at de kommer? Du har ikke set dem i overvis, og nogle af de fætre og kusiner, du satte på listen, ærligt talt, jeg kender dem ikke engang. Mine brødre, de mennesker, der havde hjulpet mig, da jeg først ankom til byen med ingenting, som havde lånt mig penge til at starte min virksomhed, som havde passet Sofie, når jeg skulle arbejde sent. Sofie, de er din familie. De har set dig vokse op. Mor, vær sød ikke at gøre det sværere. Det er mit bryllup, og jeg har brug for, at det er perfekt. Christians gæster er vigtige for vores fremtid. Jeg kan ikke fylde lokalet med folk, der ikke bidrager med noget til bordet. Folk, der ikke bidrager med noget til bordet. Sådan talte hun om sin egen familie. Fint, Sofie. Jeg skal nok tage mig af at fortælle dem det. Jeg lagde røret på og sad i mørket i mit værelse i timevis. Jeg ringede til mine brødre den aften, en efter en, og fandt på undskyldninger. Der var et problem med stedet. Der er ikke plads til alle. Jeg er så ked af det. At høre skuffelsen i deres stemmer knuste mig endnu mere. 2 dage før brylluppet kørte Lars og jeg til Nordsjælland. Vi havde booket et beskedent hotel nær begivenhedsstedet. Sofie havde ikke engang spurgt, hvor vi boede. Natten før brylluppet prøvede jeg at ringe til hende 3 gange. Hun svarede ikke. Jeg sendte hende en besked. Skat, kan vi se dig i morgen før ceremonien? Jeg vil elske at hjælpe dig med at gøre dig klar. Hendes svar kom 2 timer senere. Jeg har alt organiseret med brudepigerne og Christians familie. Vi ses til brylluppet. Jeg sov ikke den nat. Lars holdt om mig, mens jeg græd lydløst. Min mand, den noble mand, der aldrig havde sagt et ondt ord om vores datter, talte endelig. Kirsten, det er ikke for sent at fortælle hende sandheden. At lade hende vide, hvem der virkelig betalte for dette bryllup. Jeg tænkte over det. Det gjorde jeg virkelig. Men en del af mig holdt stadig fast i håbet. Håbet om, at når hun så mig ankomme, når hun så sin mor være der for hende, ville noget i hendes hjerte huske alt, hvad vi havde været. Hvor naiv jeg var. For næste dag, da vi ankom til det hotel i vores fineste tøj og med vores forældrekærlighed, var det eneste vi fandt, vores fotografi ved indgangen med de ødelæggende ord. Og der,
I det øjeblik af total ydmygelse knækkede noget inden i mig endelig. Men noget nyt antændtes også, noget koldt, noget beregnende. Hvis min datter ville have krig, skulle hun få det. Men først havde jeg brug for at vide præcis, hvad der foregik. Lars kørte tilbage til hotellet i stilhed. Jeg sad på passagersædet og stirrede ud af vinduet uden rigtig at se noget. Mit sind var en virvelvind af følelser. Ydmygelse, smerte, vrede, vantro. Da vi kom til værelset, satte jeg mig på sengen og lod det hele slippe ud. Jeg græd, som jeg ikke havde grædt i årevis. Jeg græd for den datter, jeg havde mistet, for årene med ofre, der intet betød, for naiviteten i at tro, at kærlighed var nok. Lars knælede foran mig og tog mine hænder. Kirsten, hør på mig. Vi pakker vores tasker og tager hjem. Den pige fortjener ikke et minut mere af din smerte. Men så ringede min telefon. Det var et ukendt nummer fra Nordsjælland. Jeg tog den næsten ikke, men noget fik mig til det. Fru Jensen? Det var en ung, nervøs kvindestemme. Ja, det er mig. Mit navn er Pernille. Jeg er en af koordinatorerne for aftenens begivenhed. Jeg er ked af at ringe til dig. Jeg ved godt, jeg ikke burde, men jeg er nødt til at tale med dig om noget presserende. Mit hjerte begyndte at slå hurtigere. Hvad er der? Der var en lang pause. Jeg kunne høre hendes forpustede åndedræt. Frue, jeg ved, at du har betalt for hele dette bryllup. Jeg har alle kvitteringerne med dit navn på. Min chef beordrede mig til at holde alt fortroligt, men det, der lige skete ved indgangen, er uacceptabelt. Jeg så hele scenen fra indersiden. Jeg så jeres fotografi med det forfærdelige skilt. Jeg var frossen. En anden kendte sandheden. Fortsæt. Venligst. For en time siden kom brudeparret for at overvåge de sidste detaljer. Jeg overhørte ved et uheld en samtale mellem dem og gommens mor. De grinede af dig og din mand. De sagde, at det var den bedste practical joke, at de endelig havde sluppet af med de fattige slægtninge i familien. De sagde, at nu ville brylluppet kun være for folk af høj kaliber. Jeg følte mit blod koge. Sagde de andet? Pernille slugte. Ja. Gommen sagde, og jeg citerer. Min far investerede en formue i dette bryllup. Jeg vil ikke lade det se billigt ud med Sofies familie. Og din datter lå og sagde, de har alligevel aldrig gjort noget for mig. Lad dem blive i deres lille by. Den smerte, jeg følte i det øjeblik, var fysisk, som om en kniv var blevet stukket i mit bryst og vredet rundt. Hvorfor fortæller du mig dette, Pernille? Fordi jeg har en søster på din alder, frue. En mor, der arbejdede hele sit liv for at give os alt. Og hvis nogen gjorde dette mod min mor, ville jeg ønske, at nogen fortalte hende det. Du betalte $75.000 for dette bryllup. Alt, absolut alt, er betalt med dine penge, og de ydmyger dig offentligt. Jeg lukkede øjnene. I mit sind begyndte alle brikkerne at bevæge sig, at falde på plads på en anden måde. Pernille, jeg har brug for, at du fortæller mig noget. Er alle betalinger for dette bryllup afregnet? Ja, frue. Du betalte for alt på forhånd. Stedet, maden, drikkevarerne, DJ'en, blomsterne, alt. Den eneste udstående betaling er til fotografen, som betales i slutningen af aftenen. En idé begyndte at tage form i mit sind. En idé, der for 5 minutter siden ville have virket umulig, men nu lyste med perfekt klarhed. Pernille, hvis navn står der på servicekontrakterne som klient. Dit, fru Jensen. Alle kontrakterne lister dit fulde navn som den person, der hyrede og betalte for ydelserne. Der var den. Min hævn serveret på et sølvfad. Et sidste spørgsmål. Hvis jeg, som klienten, der har kontraheret ydelserne, besluttede mig for at aflyse begivenheden, hvad ville der så ske? Der var en lang stilhed. Jeg kunne høre Pernilles rystende åndedræt. Tja, teknisk set har du den ret. Det er dine penge, din kontrakt. Maden er allerede tilberedt, så det kan ikke aflyses. Men servicen, musikken, lysene, adgangen til salen, alt det kunne stoppes, hvis klienten anmoder om det. Selvom det ville være totalt kaos, frue. Jeg kiggede på Lars. Min mand stirrede på mig, hans øjne store, idet han begyndte at forstå, hvor mit sind var på vej hen. Hvornår starter ceremonien? Spurgte jeg. Om 40 minutter. Derefter receptionen og middagen klokken 8. Perfekt. Pernille, jeg har brug for, at du gør noget for mig. Jeg forklarede min plan. Først var hun tavs, tænkte sandsynligvis, at jeg var blevet sindssyg. Men efter et par sekunder hørte jeg noget i hendes stemme, der gav mig kuldegysninger. Det var beundring. Fru Jensen, jeg vil hjælpe dig. Og ved du hvad? Jeg vil ikke tage betaling for min provision for i aften. At se dette vil være betaling nok. Jeg lagde røret på og kiggede på Lars. Du vil gøre, hvad jeg tror, du vil gøre, spurgte han. Jeg vil give vores datter præcis, hvad hun fortjener.
Jeg vil lære hende en lektie, hun aldrig vil glemme. Jeg stod op af sengen, vaskede mit ansigt og friskede min makeup op. Der var ikke flere tårer i mine øjne, kun kold beslutsomhed. Men først lader vi brylluppet begynde. Vi lader Sofie gå ned ad kirkegulvet. Vi lader hende sige sine løfter. Og lige når hun tror, hun har sit perfekte liv serveret på et fad. Jeg tog min telefon og åbnede min bankapp. Der var alle betalingskvitteringerne for brylluppet. $75.000 i transaktioner, som jeg til enhver tid kunne bevise. Jeg vil vise hende, hvem der virkelig har magten her. Lars rejste sig og krammede mig tæt. Jeg er med dig. Jeg har altid været med dig. Det ved jeg, min skat. Og det er mere, end vores datter nogensinde ville kunne sige. Jeg greb min taske, lagde alle de dokumenter, jeg havde medbragt, betalingskvitteringerne, som jeg af en eller anden grund havde gemt, derind og gik ud af det hotelværelse som en anden kvinde. Den Kirsten, der var kommet grædende og ydmyget ind, var død i det rum. Kvinden, der gik ud, var en anden, en, der efter 62 år havde lært, at grænseløs venlighed ikke var en dyd. Det var en svaghed. Og jeg var færdig med at være svag. Klokken var 19:15. Ceremonien burde være startet for et kvarter siden. Sofie ville stå ved alteret, omgivet af 300 mennesker, der troede Christians familie havde betalt for alt. Jeg tog min telefon og ringede til nummeret, Pernille havde givet mig. Det var hotelchefens direkte linje. God aften, mit navn er Kirsten Jensen, og jeg er klienten, der har kontraheret den begivenhed, der finder sted i jeres store sal. Jeg har kvitteringerne for alle de betalinger, jeg har foretaget, og jeg har en meget specifik instruktion til dig. Chefen i den anden ende af linjen rømmede sig nervøst. Fru Jensen. Ja, jeg genkender dit navn fra kontrakterne. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Jeg trak vejret dybt. Dette var punktet, hvor der ikke var nogen vej tilbage. Jeg ønsker, at du aflyser servicen. Det hele. Lige nu. Der var en lang stilhed i den anden ende. Hotelchefen hostede ubehageligt. Fru Jensen, er du sikker? Ceremonien er allerede begyndt. Der er 300 gæster i salen. Dette ville forårsage et enormt problem. Jeg er fuldstændig sikker. Men lyt godt efter, for jeg vil have, at dette gøres på en meget specifik måde. Jeg forklarede min plan roligt, med en kulde, jeg ikke engang vidste, jeg besad. Chefen prøvede at tale mig fra det 2 gange mere, men da jeg mindede ham om, at jeg var den, der havde betalt hver eneste øre, og at jeg havde alle de juridiske dokumenter, ændrede hans tone sig. Forstået, frue. Det vil blive gjort præcis, som du befaler. Jeg lagde det røret på og kiggede på Lars. Min mand havde et udtryk, jeg aldrig havde set før. Det var halvt bekymring, halvt stolthed. Er du helt sikker på dette, Kirsten? Jeg har aldrig været mere sikker på noget i mit liv. Jeg satte mig på sengen og åbnede min bærbare computer. Jeg var nødt til at forberede et par ting mere. Jeg loggede ind på min e-mailkonto og udarbejdede en meget specifik besked. Jeg vedhæftede alle betalingskvitteringerne, alle bankoverførslerne, alle kontrakterne. Modtageren var en meget speciel person. Christians mor, fru Petersen, kvinden, der ifølge Sofie var så generøs og elegant. E-mailen lød: Kære fru Petersen, mit navn er Kirsten Jensen, brudens mor. Jeg vil gerne takke dem for al deres generøsitet med dette bryllup. Vedhæftet finder de nogle meget interessante dokumenter vedrørende, hvem der rent faktisk betalte de $75.000 for denne begivenhed. Jeg håber, de nyder aftenen. Med venlig hilsen, Kirsten Jensen. Jeg planlagde, at e-mailen skulle sendes automatisk om præcis 1 time kl. 20:15, lige når alle ville sidde ned til middag. Men det var ikke det hele. Jeg ringede til min søster, Lise, hende, der var blevet uindbudt til brylluppet. Jeg fortalte hende alt, absolut alt. Da jeg var færdig, var der en lang stilhed. Kirsten, den pige, er hinsides tilgivelse. Det ved jeg, søster. Derfor har jeg brug for, at du gør noget for mig. Jeg bad hende kontakte alle de familiemedlemmer, der var blevet udelukket fra brylluppet, for at fortælle dem hele sandheden. Ikke for, at de skulle komme til begivenheden, nej, men for, at de skulle vide præcis, hvem Sofie var, og hvad hun havde gjort. Jeg vil have, at alle skal vide, at jeg betalte for dette bryllup, mens hun ydmygede mig. Jeg vil have, at de skal kende sandheden, før hun kan opfinde en historie for at retfærdiggøre sig selv. Lise sagde ja uden tøven. Derefter gjorde jeg noget andet, noget, der gjorde mig ondt, men som jeg vidste var nødvendigt. Jeg åbnede mit digitale testamente, det jeg havde gemt hos min advokat, og udarbejdede en formel ændring. Sofie blev fuldstændig fjernet fra min arv. Alt, virksomheden, jeg havde bygget med så meget besvær, ejendommene, opsparingen, ville alt sammen gå til Lars og derefter til velgørenhed.
Min datter ville ikke se en eneste øre af det. Jeg havde arbejdet for hele mit liv. Jeg sendte dokumentet til min advokat med instruktioner om at formalisere det den følgende mandag. Jeg kiggede på uret. Klokken var 7:30. Ceremonien burde være ved at slutte. Sofie ville have sagt sine løfter. Hun ville have kysset Christian. De ville tage billeder, modtage lykønskninger, tro, at deres perfekte liv netop var begyndt. Pernille sendte mig en sms. De er ved at tage familiebilleder. Bruden ser meget glad ud. Gommens familie praler over for alle gæsterne. Når du er klar, slår vi til. Jeg svarede. Vent, indtil alle sidder til middag. Jeg vil have, at salen er fuld. Alle er komfortable. Den første ret serveret. Giv mig derefter besked. Lars bragte mig et glas vand. Hvordan har du det? Mærkeligt rolig. Det er, som om al smerten fra de sidste par måneder endelig har et formål. Jeg stod foran hotellets spejl. Jeg kiggede på mig selv. Denne 62-årige kvinde, der havde arbejdet hele sit liv, som havde ofret alt for sin familie, som havde udholdt ydmygelse efter ydmygelse, idet hun troede, at kærlighed overvinder alt. Den kvinde havde været en tåbe. Men kvinden i spejlet nu var anderledes. Hun havde lært sit livs hårdeste lektie, men hun havde lært den godt. Min telefon vibrerede. Det var endnu en besked fra Pernille. De er ved at gå ind i salen. Tjenerne serverer drinks. Forretter serveres om 10 minutter. Perfekt. Vent på mit signal. Lars kom bag mig og lagde sine hænder på mine skuldre. Vi kan stadig tage afsted, skat. Vi kan glemme alt det her og bare tage hjem. Jeg kiggede på ham i spejlet. Glemme det? Glemme, hvordan vores datter satte vores billede ved indgangen og banlyste os fra det bryllup, vi betalte for. Glemme, hvordan hun grinede af os med sin nye familie. Glemme, hvordan hun kaldte os fattige. Lars sukkede. Nej, det kan vi vel ikke. Nogle ting skal have retfærdighed. Det er ikke hævn, Lars. Det er retfærdighed. Det er at lære hende, at handlinger har konsekvenser. At man ikke kan ydmyge de mennesker, der elsker en, og forvente, at intet sker. Min telefon vibrerede igen. Forretter er serveret. Alle spiser. Brudeparret er ved hovedbordet og holder en skål. Det er det perfekte øjeblik. Jeg trak vejret dybt. Dette var det. Punktet uden tilbagevenden. Jeg ringede til hotelchefens nummer. H.R. Rasmussen, det er Kirsten Jensen. Det er tid. Gør præcis, som vi aftalte. Forstået, frue. Skrider straks til værket. Jeg lagde røret på og satte mig på sengen. Lars satte sig ved siden af mig og tog min hånd. Hvor lang tid tror du, det vil tage? Pernille siger omkring 5 minutter for chefen at komme til salen og tale med dem. Yderligere 5 for dem at forstå, hvad der sker. Og derefter. Min telefon vibrerede med en besked fra Pernille. Det var ikke ord. Det var et foto. Billedet viste festsalen på afstand. Det så smukt ud, fyldt med elegante mennesker, med dekorerede borde, perfekt belysning og spektakulære blomster. I midten, ved hovedbordet, var Sofie i sin upåklagelige hvide kjole, grinende, fuldstændig uvidende om, hvad der var ved at ske. Jeg gemte det foto. Jeg ville få brug for det senere, for at huske dette øjeblik. For at huske den sidste gang, min datter var lykkelig, uden konsekvenser. For om præcis 3 minutter ville hendes perfekte verden styrte sammen. Og jeg ville være der, selv på afstand, for at se hvert sekund af hendes fald. Pernille sendte endnu en besked. Chefen er netop trådt ind i salen. Han er på vej mod hovedbordet. Sofie kigger på ham. Hun virker forvirret. Jeg lukkede øjnene. Jeg kunne forestille mig scenen perfekt. Chefen i sit elegante jakkesæt, gående mellem bordene fulde af gæster, på vej mod det nygifte par. Sofie smilende, måske tænkende, at han kom for at lykønske dem, uden anelse om, at hendes mareridt netop var begyndt. Han taler med dem. Christian ser vred ud. Sofie rejser sig op. Hun er. Åh Gud, fru Jensen. Man kan se, hun lige har forstået det. Hendes ansigt. Jeg behøvede ikke Pernille til at beskrive mere. Jeg kunne forestille mig, det er perfekt. Og sandheden er, at en meget lille del af mig, den mor, der stadig levede et sted i mit hjerte, følte et stik af smerte over det, jeg gjorde. Men den del var så lille, at raseriet, retfærdigheden og den genvundne værdighed fuldstændig druknede den. Min datter skulle lære sit livs vigtigste lektie i dag, og jeg skulle være den, der lærte hende den. Telefonen vibrerede med en besked fra Pernille. Frue, det er kaos. Chefen forklarer dem, at alle tjenester er aflyst. Sofie skriger. Christian prøver at tale med chefen, men han viser dem kontrakterne. Alle gæsterne stirrer. Det er utroligt. Jeg følte noget varmt i mit bryst. Det var ikke lykke, præcist. Det var noget dybere. Retfærdighed. Oprejsning. Min telefon ringede. Det var et ukendt nummer. Jeg svarede.
Mor. Sofies stemme var hysterisk, brudt, desperat. Det var første gang i månedsvis, hun kaldte mig mor med den intensitet. Hvad sker der? Chefen siger, du har aflyst alt. Han siger, du har betalt for brylluppet, og at du afbryder servicen. Det er vanvittigt. Du skal komme herned med det samme og ordne denne misforståelse. Jeg forholdt mig tavs i et langt øjeblik. Jeg lod stilheden strække sig, blive ubehagelig, tung. Der er ingen misforståelse, Sofie. Hvad? Mor? Hvad taler du om? Der er 300 mennesker her. Det er mit bryllup. Du skal. Jeg skal hvad, Sofie? Jeg skal blive ved med at lade dig ydmyge mig. Jeg skal blive ved med at betale for dit liv, mens du behandler mig som skrald. Jeg hørte hendes forpustede vejrtrækning i den anden ende. Jeg ved ikke, hvad du taler om, mor. Vær sød at tale om det senere. Ikke lige nu. Nej, Sofie, vi taler om det nu. Foran alle de vigtige mennesker, der kom til dit bryllup. Foran Christians familie, som du beundrer så meget. For ved du hvad? Jeg har lige sendt en e-mail til din svigermor med alle betalingskvitteringerne. Hun kommer til at vide præcis, hvem der betalte for dette bryllup. Nej, mor. Vær sød ikke at gøre det. Jeg beder dig. Der var den. Bønnen. Efter måneders ligegyldighed, foragt og ydmygelse tikkede min datter mig endelig. Men det var for sent. Hør meget godt efter, Sofie. Lige siden du mødte Christian, har du behandlet mig, som om jeg var en forhindring, som om det var normalt at skamme sig over sin familie. Du afinviterede mine brødre, de mennesker, der passede dig, da du var barn. Du henviste mig til et tilfældigt bord. Du fortalte din far, at han ikke kunne følge dig ned ad kirkegulvet. Og i dag satte du vores billede ved indgangen og bandlyste os. Det var Christian. Han gjorde det uden. Jeg er ligeglad med, hvem der gjorde det. Du lod det ske. Du lå. Du kaldte os fattige. Og nu hvor alt falder fra hinanden, nu husker du, at du har en mor. Jeg kunne høre hende græde. Mor, vær sød. Hele mit liv er her. Alle ser på. Christian er. Hans familie er. Vær sød ikke at gøre dette mod mig. Jeg gør dig ikke noget, skat. Du gjorde dette mod dig selv. I baggrunden hørte jeg Christians stemme råbe. Giv mig telefonen. Lad mig tale med den skøre gamle heks. Noget klikkede i min hjerne. Skøre gamle heks. Det var, hvad min svigersøn kaldte mig. Sofie, giv Christian telefonen. Mor, nej. Giv ham telefonen. Nu. Jeg hørte skubben, stemmer, og derefter Christians stemme, fyldt med tilbageholdt raseri. Fru Jensen, det du laver, er latterligt. Min familie har advokater, vi har indflydelse. Du kan ikke bare aflyse mig. Jo, det kan jeg. Og det har jeg allerede gjort. Hver kontrakt er i mit navn. Hver betaling kom fra min konto. Jeg betalte for dette bryllup, ikke din familie. Og nu vil alle vide det. Du ødelægger den vigtigste dag i din datters liv. Hvilken slags mor gør det? Hans spørgsmål ville have såret mig for 3 timer siden, men nu fik det mig bare til at grine. Hvilken slags mor? Den slags mor, der arbejdede i 40 år for at give sin datter alt. Den slags mor, der tømte sin opsparing for at betale for et bryllup til $95.000, mens den datter ydmygede hende offentligt. Det er den slags mor, Christian. Du er en bitter, harm kvinde, der ikke kan holde ud at se sin datter lykkelig. Nej, Christian. Jeg er en kvinde, der endelig har lært at sætte grænser. Og den første lektie, jeg vil lære min datter, er, at handlinger har konsekvenser. Min far vil sagsøge dig. Gør det. Jeg har alle kvitteringerne, alle kontrakterne, alle beskederne. Og jeg har noget andet, noget jeg tror, din familie vil være meget interesseret i at se. Jeg åbnede min bærbare computer og gik til min e-mail. Der var den Facebook-opslaget, Christian havde lavet, hvor han pralede med, at hans familie havde betalt for brylluppet. Fortæl mig, Christian, ved din far, at du postede på Facebook, at han betalte $75.000 for dette bryllup? Fordi jeg har et skærmbillede af det opslag, og jeg er sikker på, at din far ville være meget interesseret i at vide, at du løj offentligt i hans navn. Absolut stilhed. Så her er, hvad der kommer til at ske. Lige nu forklarer hotelchefen dine gæster, at kvinden, der betalte for brylluppet, har besluttet at aflyse servicen. Lysene slukkes, musikken stopper, og alle, absolut alle, vil vide, hvem den virkelige løgner er her. Frue, vent. Nej, jeg ventede. Jeg ventede på, at min datter skulle værdsætte mig. Jeg ventede på, at hun skulle respektere mig. Jeg ventede på, at hun skulle behandle mig med værdighed, og alt, jeg fik, var ydmygelse. Så nu, Christian, skal du vente. Du skal vente med at forklare din familie, hvordan du løj. Du skal vente med at forklare dine gæster, hvad der skete. Og du skal vente med at se, om min datter nogensinde lærer sin lektie. Jeg lagde røret på. Den begyndte straks at vibrere igen.
Sofie ringede. Christian ringede. Ukendte numre. Jeg slukkede telefonen. Lars holdt mig tæt. Det er gjort. Du gjorde det. Ja, det er gjort. Pernille sendte mig en sidste besked, før jeg slukkede telefonen. Lysene er lige gået ud. Kun nødlysene er tændt. Musikken stoppede. Folk råber i forvirring. Sofie er på knæ midt i salen og græder. Christian skændes med chefen. Hans svigermor har lige åbnet e-mailen på sin telefon. Flere familiemedlemmer omringer hende. Fru Jensen, dette er historisk. Jeg har aldrig set noget lignende. Jeg kiggede på Lars. Tror du, jeg gik for langt? Min mand så mig direkte i øjnene. Jeg tror, du gik præcis så langt, som du skulle. Jeg tror, du lærte vores datter en lektie, hun burde have lært for længe siden. Og jeg tror, at nu kan vi endelig leve vores liv med værdighed. Jeg nikkede. Ja, med værdighed. Den nat i det hotelværelse i Nordsjælland faldt jeg i søvn for første gang i månedsvis, uden den vægt på mit bryst, uden den konstante tristhed, uden den følelse af ikke at være nok. Fordi jeg havde lært noget fundamentalt. Kærlighed uden respekt er ikke kærlighed. Det er blot slaveri forklædt som hengivenhed. Og jeg ville ikke længere være slave for nogen, ikke engang min egen datter. Der er gået 6 måneder siden den aften i Nordsjælland. 6 måneder siden min datter lærte sit livs hårdeste lektie foran 300 vidner. Hvad skete der derefter? Det skal jeg fortælle dig. Den aften, som jeg senere lærte fra Pernille, opløstes brylluppet i total kaos. Gæsterne forlod forvirrede, nogle forarvede. Christians familie, da de opdagede, at de havde pralet med andres penge, blev ydmyget foran alle deres bekendte. Christians mor, den elegante kvinde, måtte forklare halvdelen af Nordsjælland, at hendes familie ikke havde betalt for noget. Sofie prøvede at ringe til mig i 2 uger. Hun efterlod beskeder, grædende, tiggende, forklarende. Christian prøvede også at kontakte mig, først med trusler, derefter med undskyldninger. Jeg blokerede alle deres numre. I den 3. måned dukkede Sofie op hjemme hos mig. Lars ville ikke lade hende komme ind. Hun stod ved døren, råbte, græd, sagde, hun var ked af det, at hun havde begået en fejl, at hun havde brug for at tale med mig. Jeg så hende fra mit soveværelsesvindue. Jeg så min datter, den lille pige, jeg havde holdt i mine arme, som jeg havde passet, da hun var syg, som havde været hele min verden, og jeg følte ingenting. Eller rettere, jeg følte fred. Jeg sendte hende en sms. Sofie, jeg vil fortælle dig noget, du er nødt til at forstå. Tilgivelse tikkes der ikke om. Den optjenes. Med handlinger, med tid, med reel forandring. Måske kan vi tale en dag. Men den dag er ikke i dag, og den kommer måske aldrig. Det er konsekvensen af dine beslutninger. Jeg fik intet svar. Jeg hørte gennem rygterne, at Sofie og Christian stadig er gift, men tingene er ikke lette. Hans familie accepterede hende aldrig helt efter skandalen. Hun måtte finde et job, fordi Christian ikke tjener, hvad han påstod. De bor i en beskeden lejlighed, langt fra det luksusliv, hun forestillede sig. En del af mig føler sig trist over det. Den moderlige del, der aldrig helt dør. Men den større del, den del, der lærte at respektere sig selv, forstår, at dette er de naturlige konsekvenser af hendes handlinger. Hvad angår mig, har mit liv ændret sig på måder, jeg aldrig havde forestillet mig. Lars og jeg solgte virksomheden i sidste måned. Vi besluttede, at vi havde arbejdet længe nok. Vi købte et lille hus ved stranden, i en stille by i Sydeuropa. Hver morgen går vi langs sandet. Hver aften ser vi solnedgangen. Mine brødre besøger os ofte. Lise bliver i ugevis adgangen. Vi laver mad sammen, vi griner, vi mindes. Jeg indså, at jeg havde været så fokuseret på min datter, at jeg havde forsømt resten af min familie. Det har også ændret sig. Jeg donerede en betydelig del af mine penge til en fond, der hjælper kvindelige iværksættere. Kvinder som mig, der startede fra bunden. Jeg kan godt lide at tænke, at mit livsværk nu hjælper andre med at bygge deres drømme. Resten af pengene er i en trust for Lars og til velgørenhed. Sofie vil ikke modtage noget fra min arv. Den beslutning er underskrevet, forseglet og endelig. Fortryder jeg, hvad jeg gjorde den nat? Ikke et sekund. For den nat ødelagde jeg ikke min datters bryllup. Den nat reddede jeg mig selv. Jeg lærte, at kærlighed uden respekt er gift forklædt som sødme. At familie ikke handler om blod. Det handler om, hvordan man behandler hinanden. At selv efter 60 kan man stadig lære at sige ikke mere. Til alle jer, der lytter, til alle mødre, bedstemødre og kvinder, der har givet alt for deres familier kun for at modtage krummer til gengæld, vil jeg sige jer noget. Jeres værdi bestemmes ikke af, hvor meget I giver. Jeres værdighed er ikke til forhandling. Og det er aldrig for sent at tage jeres liv tilbage.
Hvis jeres familie behandler jer, som om I er værdiløse, er det ikke jeres familie, det er jeres fængsel. Og I holder nøglen til at komme ud. Jeg brugte min, og nu, for første gang i årtier, er jeg virkelig fri. Mit navn er Kirsten Jensen, jeg er 62 år gammel, og dette er min historie. Min kære ven, hvis denne historie rørte dit hjerte, efterlad mig en kommentar, der fortæller mig, hvad der påvirkede dig mest. Har du oplevet noget lignende? Kender du nogen, der har brug for at høre dette? Del denne historie med den person, og abonner på kanalen, for det hver uge så deler jeg virkelige historier om kvinder, der genvandt deres værdighed. Tryk på synes godt om-knappen, hvis du synes Kirsten gjorde det rigtige. Og husk, det er aldrig for sent at genvinde din værdi. Vi ses i næste historie.